Jens Henrik Jensen, vi sidder her, fordi Horsens er blevet udnævnt til Danmark Læser Kommune, blandt 11 andre kommuner i Danmark, i kampagnen, der hedder Danmark Læser, som er stiftet af kulturministeren. Og det er vi rigtig stolte af i Horsens, og du er faktisk med på et af vores projekter her for Horsens. Vi har 8 delprojekter, og det projekt, du er med i, hedder En by, en bog, Horsens læser De Hængte Hunde. Og det er jo dig, der er forfatter til De Hængte Hunde, og hvordan har du det med at være med i sådan et projekt? Jamen, det er jeg super glad for. Altså, som forfatter skulle man jo være et skarn, hvis man ikke var glad for, at folk nu stod foran og skulle læse ens bog. Så det er et godt projekt. Jeg er personligt glad for det, og skulle det måne ud i, at jeg har fået nogen til at læse, som måske havde opgivet det lidt, så ville jeg også være rigtig glad for det. Ja, fordi en del af projektet er jo også at få flere mennesker til at læse, også mennesker, der ikke normalt vil læse. Ja. Og vi gør så det her, at vi deler nogle romaner ud af din krimi, ja. De Hængte Hunde, og folk får mulighed for at møde dig her. Og så har vi oprettet en Facebook-side, som hedder En by, en bog, Horsens læser De Hængte Hunde, hvor man har mulighed for at melde sig ind og like siden. Og så vil der være mulighed for hen over sommeren at debattere og diskutere siden. Ja. Og der kommer du også lidt ind på sidelinjen. Ja, kommer ind og svarer på alle de spørgsmål, der må være at svare på. Ja, det vil jeg gerne. Ja. Og så munder det ud i, at til efteråret, så har du sagt ja til at lave et arrangement i samarbejde med os, om den nye bog. Ja. Ja, De Mørke Mænd. Ja. Jamen, De Mørke Mænd er jo sådan halvvejs på vej, og der er jo også første kapitel i særudgaven her, som er bag os. Så jeg håber selvfølgelig, at når nu folk har læst De Hængte Hunde, at de så bliver lidt utålmodige efter, at De Mørke Mænd skal blive færdige. Ja. Og at det så også jo kan afføde mig et debat inde på Facebook-siden. Altså fordi, at en ting er at læse, men jeg tror også, at det her med at diskutere bøgerne er med til at skærpe læselysten, og måske give folk lyst til at ville have mere. Ja. Og også læse andre bøger, altså for den tages skyld. Altså det er også det, vi tror på, at det der med at læse sammen, at det giver noget mere end bare at læse for sig selv. Ja. Så vi er rigtig glade for, at du har sagt ja til at være med i Danmark Læser. Ja, jeg er glad for at være med.